Det var så en god dag lige indtil Christian lige 5 minutter lugtid siger i øvrigt. Har lige noget, jeg skal snakke med dig om? Jeg synes, du har brug for en kogefarm. Denne episode er sponsoreret af regnskabsprogrammet Economic, som vi har brugt til at holde styr på regnskabet i Go Little lige fra begyndelsen. Ja, faktisk før Go Little overhovedet blev til Go Little. Og det er måske det allerbedste ved Economic, at det vokser sammen med os. For da jeg lige havde stiftet virksomheden, ja, der havde jeg jo altså ikke brug for så meget andet end at kunne bogføre nogle enkelte bilag og holde styr på momsen. Og det kunne jeg så gøre både nemt og billigt. Men i takt med at Go Little er blevet større, ja, så følger Economic bare med. Så da vi fik behov for at sende fakturaer, lave budgetrapporteringer og udbetale løn, ja, der udvidede vi bare regnskabsprogrammet i takt med, at vi voksede. Og det er vi så langt fra de eneste, der har gjort. Ja, det har sådan cirka 130.000 andre danske virksomheder også gjort. Det var så en god dag lige indtil Christian lige 5 minutter lugtid siger i øvrigt. Har lige noget, jeg skal snakke med dig om? Nej, han sagde ikke op, men det var sgu da nærmest tæt på. Så siger han bare, ja, men det var fordi, at han var blevet tilbudt at komme med et andet startup. Og så sådan, nå, okay. Hvad var det? Eller hvad er det? Nå, det var sådan noget... Nogen, der lavede et eller andet maskine, eller noget helt andet, end det vi laver, men... Så var det sådan, hvordan skal du så ligesom... Hvordan skal du være en del af det? Jamen, der skulle han så... have medejerskab. Ja, okay. Det kan du sgu da ikke. Altså, jeg kan forstå, hvis du skulle hjælpe en eller anden med en eller anden konsulentopgave, eller sådan noget... Har jeg så skabt en forkert virksomhed, som du ikke gider være i? Eller 2, er det en virksomhed, som du ikke skal være i? Det kan jeg sgu ikke lige overskue. Og jeg også bare sådan, jeg troede egentlig bare, at han ville sige, at han var blevet spurgt, om han måtte hjælpe nogle andre, eller blevet spurgt, om han ville hjælpe nogle andre med et eller andet. Og sådan, ja, det må du selvfølgelig gøre. Men det der med, okay, du skal være partner i en anden virksomhed. Så ved jeg jo godt, altså det ved jeg sgu da selv, hvad det betyder for dit fokus. Mand. Det kan jeg simpelthen ikke overskue lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare. Skal jeg svare ja, og udmærket godt vide, jamen så vil der jo være alt muligt fokus, og det vil jeg føle, at så ligger han og knaller med en eller anden. Hvordan fanden håndterer man sådan en situation? Det ved jeg simpelthen ikke. Nå, jeg må ikke filme, mens jeg gør. Jeg tænker. Jeg står over for min måske sværeste samtale nogensinde i min tid som iværksætter. For Kode Christian, Go Little CTO, har stillet mig i et kæmpe dilemma. Han har altid drømt om at blive founder af en virksomhed. Det ved jeg godt. Og det er han ikke i Go Little. Men nu har han fået muligheden for at blive det i en anden virksomhed, som han vil opbygge sideløbende med sit job i Go Little. Må han det? Og det er bare en helt vildt svær beslutning. For Christian er enormt dygtig. En af årsagerne til Go Little og Mambenos succes. Og så betragter jeg ham samtidig som en god ven. Og så er det måske bare at sige ja. Selvfølgelig må han det. For at holde på ham. Men er det så den rigtige løsning for Go Little? Det skal jeg nu fortælle ham. Og du kommer med til mødet. Og ret tæt på. På os begge to. Ja. Må jeg filme undervejs? Må jeg det? Ja, det må du gerne. Okay. Nå, prøv her.
Det du fortalte om i går. Ja. Det er jeg ret meget syvsind over, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er jeg, fordi der er flere ting. Altså, jeg er jo sindssygt glad for dig, og vil jo sindssygt gerne have, at du er her og med til at vækste butikken til det, vi skal have. Jeg vil også gerne have, at du er så glad som overhovedet muligt for at være. Så det gør mig en lille smule bekymret, når du kommer og siger, hey, der er noget herovre, som jeg egentlig gerne vil være partner i, sideløbende med det her. Og når jeg spørger, hvorfor, og det er der overhovedet ikke noget galt i, at du siger, fordi det skal du sige. Så siger, om det er, fordi du får mere ansvar herovre. Så kan jeg jo godt tænke, om det, at du bliver partner i en virksomhed, det er jo med det sigte, at den skal vækste. Og hvis du skal gøre det i fritiden, og den vækster, jamen hvad så, når den vækster er dobbelt så stor, som den er, når du starter, hvad så? Så er det jo klart, så vil dit fokus jo så ende derovre. Så hvis jeg skal se det, hvis jeg lige ser bort fra det, personlige, men bare ser det sådan helt i forhold til, hvad er bedst for GoLittle, er det at have en CTO, som er 100% dedikeret til det, som vi laver her, eller er det at sige, du er CTO her, så bliver du også partner i dit eget herovre, som du så bygger op ved siden af til og blive stor, ikke? Fordi så på et eller andet tidspunkt, så vil der jo ske et eller andet i det, ikke? Så det er sådan lidt bekymret over. Jeg ved også godt, hvordan tiden er, og familien og sådan noget, ikke? Ja. Og hvis du i forvejen er ikke presset, men jo opmærksom på at skulle bruge den tid, der nu skal bruges for familien, hvis der så skal bruges yderligere tid på så at være partner et andet sted. Ja. Så det jeg synes, altså det, som jeg sådan helt nøgternt set har det, så synes jeg ikke, det er og det synes jeg ikke, fordi at jeg er bange for, jeg er bange for, at fokus forsvinder et andet sted. Fordi jeg har det sådan lidt, du ved, at hvis man forestiller sig, at vi er gifte, så siger de, at jeg vil gerne bare lige have lov til at knalde med en anden i weekenden. Og jeg skal nok love, at det ikke bliver til mere. Ja. Nå, men altså, men det er sådan, jeg har det. Og det er jo så følelserne, der kommer ind i det her, ikke? Nå, så det, man skal finde ud af, synes jeg, det er, hvad vil du helst? Hvad vil du helst på sigt? Og hvad er det, som du ikke får i GoLittle, som du synes, du skal få herovre? Og hvis der er noget, der kan gøres ved det, hvad vil det så skulle være? Det er... Ja, det er nok ikke det, jeg forventede, du ville sige. Hvad vil du forvente, jeg vil sige? At det måtte du sige ja til. Men det er fordi, hvis du ser det sådan helt virksomhedswise, ikke? Men det forstår jeg godt. Jeg forstår godt, hvad du siger. Men jeg er så alligevel ikke... Hvis du bliver partner i en anden virksomhed, så er dit mål jo at vækste den. Det er klart. Så kan jeg jo håbe på, at det gør du ikke. Men så er du jo kun i GoLittle, fordi det andet ikke lykkes. Men hvis det går, som du gerne vil have, jamen, så er du jo ikke i GoLittle om et halvt år. Så jeg synes godt, det vil jeg være mega ked af, og det håber jeg også, du ved. Men så synes jeg lige så godt trække plasteret af hurtigt. Jeg tror, da vi startede med at snakke way back when, der var det jo interesseret i medejerskab. Og der tror jeg måske ikke, eller du ved, vi fik det jo til at være så tæt på, som det lige var muligt, og som vi ville gå med til begge to, uden ligesom at være det. Og nu, den kommer bare lidt igen på. Ja. Jeg ved ikke, om det så var en fejl, at jeg ligesom, det synes jeg ikke, det var, at jeg gik med på rejsen, og ligesom skruede lidt ned for det der med, at jeg gerne vil være medejer. Men det er jo nok det, der melder sig igen. Ja. Hvad er det, du gerne ville have, som du ikke har i dag i GoLittle, som ville gøre, at du synes, at det var fedt at blive med her? Det er jo meget fra min vinkel, hele snakken. Og det er jo sjovt ved dig. Men hvad vil være smartest fra GoLittle?
Det er det, jeg mener. Altså, det er jo derfor, jeg siger, at det er ikke det her, jeg forventer, du vil sige. For jeg tror ikke, det her det er det smarteste for Go Little. Hvis nu siger, at det jeg gerne vil, og jeg kan godt se, hvad du mener med, at det er jo selvfølgelig, at den her virksomhed bliver stor i løbet af halvår, det bliver med fuldtidsbeskæftigelse. Det er det jo, når man ligesom koger det ned, og det er svært at sige og sådan noget der. Men er det den smarteste for Go Little? Den her skillevej nu? Det er jo derfor, jeg ikke kan forvente det. Det tror jeg ikke, det er. Hvis vi skal lancere i England, så er det jo fedest for mig på sigt, at den, som er her om 2 år, også er faktisk den, der har været med til at beslutte, hvad skal vi egentlig gøre rent teknisk i England, for eksempel. Ikke? Altså, så dur det ikke, at du sidder og arbejder på det i 2 måneder, for at så overlevere det til en eventuel ny CTO, som siger, at det vil jeg slet ikke have gjort. Fordi så er det svært at komme. Jamen, det kan jeg godt se. Altså det vil jeg være sygt ked af. Ja, nej, det kan jeg godt se, det er. Det er mere det der med at være mere med på rejsen, mere sådan, ja, det ved du også godt. Ja. Men når du siger mere med på rejsen, hvad mener du så med det? Jeg synes, du har brug for en co-founder. Det er det, jeg sådan gerne vil være med i. At du vil være co-founder, eller hvad? Ja. Det har jeg svært ved at løse, jo. Det er klart. Vil jeg tro. Jeg skal bare finde ud af, er der noget, jeg kan forsøge at løse? Eller er der ikke? Fordi jeg synes egentlig, da vi var i USA, virkede som om, at du blev sådan endnu mere optaget af det, vi skulle, og den feedback, vi fik, og rent faktisk, hey, var der faktisk noget af det, vi havde bygget, som fungerede, og som folk faktisk var ret vilde med. Og som, når der så sidder sådan en som Frederik, som også har arbejdet med de segmenter, så de siger, hey, fedt mand, der har I altså noget her. Jeg tror, i løbet af de seneste 4 uger, der kan jeg også godt mærke, at du har ligesom ændret din... Jeg tror også, du ligesom har været... Og beklager, hvis jeg ligesom putter ting på dig, det slet ikke er sandt, så må du sige til. Men at du ligesom er blevet meget presset. Og så er du ligesom begyndt at sige, okay, nu skal vi sikkert tage nogle beslutninger. Og jeg har følt meget, at du ligesom har taget beslutningerne. Og så sagt, giv os noget eller kom med noget feedback på det. Og på en eller anden måde, så tror jeg har, det synes jeg i hvert fald selv, mange sådan ting at byde til med sådan strategisk, hvor det er sådan, jamen hvorfor skal jeg komme med feedback, når beslutningen er taget? Jeg kan ikke, det er ikke altid sådan kan... Der er ikke noget, der ligesom driver mig til at sige, jeg skal lige have sagt det her til dig. Fordi, hvorfor skulle jeg gøre det? Og jeg forstår det godt. Og det er også noget at gøre med, at du er single founder. Marlene er selvfølgelig det co-founder på en eller anden måde i det. Og på den måde tror jeg bare, at jeg bliver opmærksom på, at beslutningerne, de bliver taget i weekenderne. De bliver ikke taget inde på vores kontor. Og der tror jeg måske bare, at jeg blev meget opmærksom på, at jeg er ikke med til at tage beslutningerne i det her setup. Og hvordan har jeg det egentlig med det? Og det er jo den situation, du står i, fordi du er founder af det her selskab. Jeg er kun dig, der tager beslutningerne. Ja. Men hvis der ligesom var et co-founding team, så kunne man ligesom være enige om, at det er det her, vi gør. Og det er nok det, jeg egentlig også savner at være med i. Ja, okay. Nå, men der er jo ikke nogen tvivl om, at jeg er kommet med meget feedback. Og vi er også uenige, som du selv siger, ikke? Jo, men på en relativt begrænset del jo. Altså den kæmpe store del, som jo har været, skulle sige, hvad skal vi fokusere på? Ja. Er det Go Little, eller er det Eats? Altså det er jo den største overhovedet beslutning, der er. Ja, det er ikke fordi, du behøver at gå ind i diskussionen. Jeg tror bare, det var det, jeg blev sådan meget opmærksom på, at jeg synes, vi er sådan lidt uenige om nogle ting. Men hvad er det, vi er uenige om? Jeg vil nok nu begynde at sige, at Go Little ikke er vores svar. At vi skal fokusere 100% på Rombeno, og så skal vi også overveje, om det skal være den her abonnementsforretning, vi skal køre med, eller om vi skal køre endnu stærkere på at udbrede det her. Fordi, hvad gør vi, hvis der er nogen, der laver lige så gode opskrifter, lige så god kommunikation, lige så god, så videre, så videre, så videre, men de gør det gratis, og de integrerer med. Så er det bare svært, fordi jeg er meget nervøs for, at vi ligesom åbner op for et marked, at vi begynder at bygge et marked, som nogen, der er meget hurtigere, også får øje på. Og så kommer de til at vinde med det. Det vil bare være surt, ikke? Jeg synes bare ikke, det er det rigtige, fordi at vi er kommet hjem fra USA og har fået den feedback, vi har fået, og så
tønder vi hele forretningen rundt, før vi lige har set, kan det rent faktisk bære i udlandet. For lige nu har vi en masse indikationer. Nå, men prøv at høre, vi skal også, skal på ferie, og jeg har også nogle børn, der skal hente sådan noget. Ja. Så det jeg synes, du skal finde ud af og tænke over. Du skal faktisk bare vide, jeg vil sindssygt gerne have det fortsat. Jeg er sindssygt glad for dig, for den du er, og det du bidrager med, både personligt og fagligt. Det vil jeg sindssygt gerne have med videre. Jeg vil sindssygt gerne have dig med til at indtage verden. Men du skal tro på det. Og hvis du ikke gør det, så skal du ikke gøre det. Og så skal du fortsætte der, hvor du synes, du får det mest mulige opfyldt. Og så skal du fortælle mig, hvad skal der til, hvis der er noget her, som du ikke har i dag, som du vurderer, at du kan få, som gør dig glad. Jo. Tænk over det. Og så, og du skal huske, altså du skal virkelig huske, altså jeg har det jo sådan, at medarbejdere er jo til lås. Altså i arbejde og kærlighed, der må man skulle sætte sine egne behov for os. Altså, det er mega ufedt, når man sidder i situationen og alt muligt andet, men hvis ikke du er rigtig glad her, eller vurderer, du kan blive det, så skal du kigge på dig selv og din familie og sige, hvad er bedst for mig. Det er det, man skal. Yes. Folk ramt du. Lad mig høre, hvad du nåede frem til.